Skal du bare holde jul sammen med din familie? Oh, what fun it is to ride. Kom så, hey, jingle bells, jingle bells. Kom så, Jose, all the way. Stop så. Nej, unge, unge, unge. Hey, ikke når jeg kører. Hvad er det? Hey! Det er privatvej. Og næste gang, så tager jeg kystvejen. Det ramte sådan noget med bilen. Det tror jeg så ikke, vi gør. Ja. Du er så irriterende seriøst. Er du her? Hvad er du for en? Kæft, den er grim. Du er grim. Hvad har I hørt om Årmandsø? Det er ikke så tit, vi har turister her på øen. Gerne havde tid til bare at være os. Det var også en af grundene til, at vi gerne ville herover. Hvad er det egentlig, har I den sko? Det er der, fordi vi engang levede i harmoni med naturen, indtil der kom nogle folk herover, som mente, det var bedre at leve af den. Man skal også have væk. Det her er Årmandsø. Og vores fællesskab står over alt andet lige meget vand. Jeg tror, de spørger dem inden. Altså, måske ikke for at spørge dem inden. Måske for at beskytte os andre. I er klar over, hvad jeg har gjort? Jeg skal bare befri dem. Det er dig, de går efter.